så er vi tilbage til EM i Kronopiste i Tjekkiet. Og med mig igen i kommentatorboksen har jeg Lena Brammer. Hej Lena. Goddag, goddag. Det var simpelthen så skide hyggeligt. Front nine, så vi tager lige back nine også. Ja, det er så godt. Jeg synes godt, du kunne have fundet et lidt bedre billede af mig. Jeg står, jeg vil ikke være Lina der. Ja, jeg tog fire billeder af jer, og det var det bedste, jeg havde. Ej, fordi så okay. Der er altid en, der lukker øjnene mere. Ja, okay. Jeg synes selv, det er et fint billede. Okay, jeg accepterer det. Det er jo engang, som man ser ud. Og det er væk nu. Glemt for evigt. Tak. Det her, det er scoren efter de første ni huller. Vi så, at Katja, hun fik rykket lidt fra feltet. Laura rykkede egentlig også til at starte med, men havde desværre lige uheld på 9. Og ja, der er Natalie, der ligger i minus 1, og ligger ind og spiller sig rimelig solidt. Ja, og vi kaster os sammen ud i det her på hul nummer 10. Et par 4 hul, 200 meter, lidt af en S-kurve. Der har vi jo allerede snakket om, at der er jo der sker noget vildt på det her hul. Og jeg glæder mig også så meget til at se det, men jeg har bare glædet mig. Det er så godt. Ja, men det første drive her, det gælder bare om at komme så langt ned som muligt. Altså, der er jo ikke nogen af os, der når ned til helt ned, som nogle af mændene, de lægger sig jo ind der til højre, ikke? Så vi skal jo bare derned af, altså. Og Katkas søde mand, han var så positiv altid. Yeah. Altså, hvor er det bare dejligt at se, at pigerne også kan kaste helt derned. Yeah. Altså. Så. Jeg tror, jeg kan huske, at det var oppe på hul 18, hvor han simpelthen stod. Altså, han kom med alle de her kommentarer omkring, hvor godt de spillede, og det ene og det andet. Jeg simpelthen blev nødt til at minde ham om, at du skal altså lige være opmærksom på, at din kone står altså lige derovre. Du kan ikke gå og tale så positivt om andre kvinder. Nå, jeg er den, der kaster kortet, så jeg skal jo have andet kast og få den egentlig smidt fint derhen, men ligger bagved, altså, som den mest irriterende sted. Den der mur der, altså det er... Ja, det er irriterende, fordi man kan se i kurven, men der er bare gren i vejen. Ja, Katka, hun kommer op ud i det åbne der, så hun har sådan rimelig relativt nemt indspil. Natalie får også lige smidt den lidt i jorden lidt før, hun egentlig gerne vil. Ja. Og det snyder selvfølgelig også lidt her, fordi det går en lille smule op ad bakke igen ind mod midtkuren der. Og Laura kaster sådan set, jeg tror faktisk det er med vilje, hun kaster ind imod det store træ, fordi man ligger faktisk lidt mere åbent derinde. Ja. Natalie får heldigvis lige drejet den rundt der. Og når man ved, hvor den står, så kunne man se i kurven, og den kommer nu meget fint ind til. Ja, og Laura får kommer igennem det også. Hun går ind efter den. Og så står jeg bare og kan ingenting lave der. Jeg er simpelthen i vildrede. Ja, jeg fortæller dig jo egentlig, at du skulle kaste noget overstabil, og så bare kaste sådan en flad forhånd. Men det, du laver sådan en roller i stedet for. Men det er fordi, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er faktisk rundt og spørger alle de andre, hvad tænker I, hvad kan jeg? Og, og så tænker jeg bare, den roller der, den er simpelthen nødt til at virke på det. Og det er fuldstændig rigtigt nok for mig, altså, at vi kunne se det på videoen også. Der er jo det der hul, det er jo meget tydeligt, men der hvor du står, kan du ikke selv se det. Så det er bare at stikke hånden ud og så kaste ind i det der hul, som du ved, håber på, det er der. Og det får du faktisk reddet meget fint par ud af. Ej, men jeg var så glad. Så den står der lidt René på også, den der. Ja, det var virkelig underholdende. Jeg tror faktisk, vi brugte et par minutter på det, altså. Ja. Nå, hul nummer 11, par 3, 91 meter. Og den er jo den der tegnet som sådan en lang, tønde over. Det går en lille bitte smule ned ad bakke. Der er et hul ud til højre også, som nogen går efter med vilje. Ja. Men den er lidt tricky, fordi hullet er lidt snævert ud. For en venstre hånd, der er det jo selvfølgelig bare sådan i anførselstegn en hejser ud. Men, Det er stadigvæk lidt lavt, altså loft kan man sige, ikke? Og det er, altså man skal virkelig ramme sin linje. Ja. Og så også højre håndet, vi skal jo så samtidig have den til at tøne, ikke? Så den kommer over mod højre. Ja. Og Natalie, jeg ved ikke om hun, jeg tror hun gik lidt for snævert på, og så, men hun bliver kigget ud på det åbne derude, så har det gør hun nemlig.
et relativt åbent indspil til kurven stadigvæk dog deroverfra. Ja. Sådan. Ja, Laura går lidt lavt her. Ja, jeg tror, hun taber den lidt, ikke? Men altså, ja, hun har et fint kig derfra, ikke? Sådan et lille indspil ind til kurven, men får lige, ja. Jeg tror, hun ligger fint der. Det er Lauras indkast, så vil vi kunne se, ja. Ja. Kan jeg ramme også nogle træer, hun må også lige lægge den ind. Det er så fint. Ja, det er så fint. Og jeg tror faktisk, jeg har et lille pot der, har jeg ikke det? Det mener jeg. Jo. Tror jeg er sådan halv semi-rotter den, men jeg synes bare, det er så svært det der med at få de der return pots der. Så. Ja. Ja, men rigtig fint sat af Natalie. Og så umiddelbart vil jeg sige, ja, hun sætter den fint, ikke? Men altså, den ligger, altså, det er jo en dejlig bane i forhold til altså, os, som ikke har, altså, jeg tror, min makslængde, det er 100 meter, ikke? Altså, der er jo mange af hullerne, der... Jeg ville rigtig meget gerne have prøvet noget at spille på Ines, men det, det var desværre ikke alt, der kunne lade sig gøre. Nej. Nå, hul 12, par 4 hul, 215 meter, det er jo, der gælder det jo egentlig bare om at holde sig væk fra OB'en i højre side og væk fra roughen over i venstre. Ja. Fedt hul også, jeg synes det er mega fedt hul. Altså, man står inde i skoven der, og du kan faktisk ikke rigtig fornemme vinden. Altså, man er faktisk nødt til at gå ud for at mærke vinden derude. Men Kat kan få lige smækket den fint derop. Laura, godt med smæk på. Ja, det er det. Undskyld, Natalie. Ja. Tror jeg tager min... jeg er lige lidt ud til højre, lige ud at lege med OB der. Min Greg Barsby Roadrunner. Ja. Det kunne jo godt være, at du også tænker, at et godt drive derop, så kan du kaste den op til kurven i anden kast? Nej, det kan jeg ikke helt, men altså, jeg ligger fint der, og kaster bare ud over linjen og satser på, at den kommer ind. Og altså, den ligger jo super fint, hvor det er så fint. Og Katka skal også bare dernede af, ved jeg altså. Hun spiller lidt mere safe i forhold til OB-linjerne. Og der kommer den ikke lige højt nok op for hende. Jeg tror faktisk ikke, hun prøver at komme derover. Jeg tror egentlig bare, men hun får den ikke højt nok op. Det er svært at vurdere. Laura her får lidt for meget højde på, virker det til. Ja. Ender det så også OB? Ja. Og her der prøver hun, altså der går hun faktisk efter den. Ja, hun gerne. Den er simpelthen, jeg kan simpelthen ikke huske, er den inde eller hvad? Det ser vi lige. Nå, det kan han heller ikke, ja lige præcis. Og det var jo meget vigtigt i forhold til, hvordan hun skulle forholde sig for det, eller til det, ikke? Ja, så hun... Sådan er det svært OB. Ja, så hun prøver igen. Og får den så lige givet den lidt ekstra, men det er ikke sådan, fordi hun får en hel masse. Og derfor har jeg så lige taget min Origin igen, som så, den ligger så fint. Det er så fint. Og Laura må også lige i gang med, og får det givet simpelthen for meget power der. Ja. Men holder sig inde. Heldigvis. Ja. Okay, men det er også et hul. Altså det her, det snyder også meget, fordi det, man kan lidt fornemme det på kameraet, men det hælder lidt op ned fra fairwayen, så går den en lille smule opad igen. Ja. Og det er svært at vurdere afstanden, fordi træerne er meget højere i forhold til det, vi er vant til herhjemme fra Danmark, synes jeg i hvert fald. Så det ser måske ud, som om kurven står lidt tættere på den, end egentlig gør. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke forklare det. Det var en af de få fejl, Katka, hun lavede i løbet af turneringen. Det var nogle pots, og hun havde ikke ret mange fejl. Det var, hun var godt nok træt af det, men hun kom så hurtigt videre. Men det er, Det er frustrerende, underholder mig selv. Ja, meget.
og en dobbelt bogey til Laura, som hun bestemt ikke er tilfreds med. Katka tager også en bogey. En sjældent en af slagsen for hende. Ja. Så du kommer simpelthen derfra med i par. Ja, ja, det var godt nok, det var faktisk lidt fedt. Ja. Videre til hul 1306 meter, og det er jo for en højre hånd, så er det jo bare en, ja, en baghåndskast derned. En lille bitte smule ned ad bakke, så selvom man måske kun har 100 meter i sit drive, så er der en lille chance for, at man kan nå den i hvert fald. Ja, ja. Hvis jeg lige ramte den i helt rigtigt, så kunne jeg godt nå derned og få pottet, men det krævede lige, at man ramte både vinkel og... Men altså, det er jo udmærket. Og der er heller ikke nogen skam i at tage, altså når man ikke har distancen, så er der heller ikke nogen skam i at tage et sikkert par, altså kan man sige, så er der ikke nogen grund til at prøve at kaste for langt og risikere at enten at øle release eller miste den. Nej. Laura har med en forhånd. Ja, skipper lige ind i busken der. Ja. Det er ikke så tit, man ser damerne kaste forhånd, det er jo faktisk ret sjældent vi... dyrker den disciplin. Ja. Og Natalie rammer, så vidt jeg lige kan huske, rent faktisk det hul, der er dernede på venstre side. Ja, ja, hun meget, ligger åbent der. Meget heldigt. Katka har ikke så meget heroverfra. Nej, får den lige smidt lidt bedt. Ikke så tæt på kurven, som hun nok gerne har ville. Og, ja, Laura er også bare helt vildt inde i det hele, men får så smidt den ud. Jeg kan simpelthen ikke huske, om jeg tror faktisk, jeg semi-runner den lidt, altså, men ja. ja, det er rigtigt, hun ligger der, det er godt. Ja. Det er rigtigt, det gjorde hun, satte den sgu, ja. Ja, det var rigtig godt, for hun havde faktisk fået en 8'er. Jeg kan huske, hun sagde det, hun sagde, en snemand, det var nemlig mig, der holdt score. En snemand sagde, hvad fanden er det? Og den tager vi lige one more time. Ja, det er så godt. Ja, det er så flot. Og sådan lidt nose op, ikke? Sådan den ikke kommer for langt. Det var mega flot. Rigtig godt comeback i hvert fald. Kæft det her. Ja, der er ikke så meget at komme efter. Nej. Oh. Og Laura, hun er simpelthen... Ja, hun er godt nok inde i en dårlig stime der. Det er så træls for hende. Ja. Så bogey, par, birdie... Og det må så blive en bogey, og så Så det videre til hul nummer 14. Et lille kort hul, 66 meter par 3, som vi så under mændenes første runde. Der, så er det nogle træer, der godt kan drille lidt. for nogen i hvert fald. Ja, det er faktisk, jeg synes faktisk... Undskyld, det, Dennis. Ja, jeg har set det, så. Men altså egentlig igen meget simpel hejser ud eller en forhånd, ikke? Altså, men det, der er bare de der træer, der står lige der foran, de sykker vanvittigt meget. Der skal ikke så meget til, for man føler det. Ja. Du kom egentlig meget godt deroppe, men det ser ud som, at den skipper ret meget. Ja, det gør den. Og Katka tager simpelthen den lange anden har jeg så lignende højere om. Ja, og meget, meget fin at kaste. Går også meget godt. Og Laura lidt det samme, bare lidt for høj måske. Ja. Og så er det lidt svært at se, hvor den havner henne. Og kort, okay. Ja. Men altså, faktisk kunne du jo nærmest, du kunne jo få andenpladsen til den her turnering, hvis du kunne spille det hele i par, ikke? Så det par er jo bare... godt, altså. Ja. Meget fint pot her for Laura. Det er... Ja. Selvom bøtte selvfølgelig er federe, så er det stadigvæk godt at redde, de der lange parpots. Ja. Kan man sige. Og Katka er tilbage på sin, fra sine to bogies der. Og det var simpelthen Natalie Strive, der lå der. Ja. Jamen, vi går jo og battler lidt, mig og Natalie, og hun er jo skide sjov at battle med, så... Nå, hul nummer 15 har det 253 meter fra 5 hul, og det starter først med at gå en lille bitte smule ned ad bakke til sådan en åbning, og så går det lidt opad igen, op mod kurven deroppe.
Og jeg tænker, for jer, der gælder det måske bare om at placere jer hernede omkring det her hul, hvor Natalie går ned efter. Måske ikke det. Ja, hun ligger fint der, altså så længe hun kan få en fod ind, og det er åbent, ikke? Men vi lægger den op, altså. Ja. Det, jeg tror, vi alle sammen føler, det er for risky at begynde at smide den igennem. Altså, når man ikke har den der Karl Johan længde der, som bare skyder op over det hele. Ja. Ja. Helt simpelt. Jeg følger bare bakken ned, ikke? Så jeg ikke er i risiko på nogen måder. Laura har måske styrken til det, men det ser også ud, som om den er lidt lavere, end hun egentlig lige ville. Ja. Den kommer også fint og ligger der. Den ligger lige nede i grøften faktisk lidt, men jeg tror stadigvæk, det er fint for bare smækket. Ja. En fin længde på midt i fairway der. Op i skyggen. Ja, det var dejligt. Ja. Katka har også meget fint rib der. Ja, altså det var helt klart et hul, man gerne ville birdie også for os, altså det var ikke umuligt overhovedet, men man skulle lige ramme en linje. Det problem gad jeg godt nok have, at kunne tøne sin disk over op ad bakke. Ja, hun er faktisk nødt til at lave standstill der, fordi hun ligger, så godt ligger hun så heller ikke, så hun får ikke samme længde på. På andet kaster Natalie der. Ja, tager min mamba igen og prøver at få den deroppe af. Ja, det er det, der lige kommer lidt tilbage. Det bliver et langt pot for hende også, ikke? Ja. Og Kat kan få smækket den så fint derop. Men det snyder lidt, den er faktisk det snyder jeg, langt. Det snyder jeg, fordi der er nok muligvis 25 meter tilbage nu. 20 meter nok i hvert fald. Ja. Hun laver lidt for meget højde på, desværre. Ja, jeg tror simpelthen, hun stadigvæk er påvirket af alt det der ballade, der lige var, faktisk. Ja. Synd for hende. Ja, for så ikke smidt den tæt nok på. Jeg vil jo bare helst ligge under kurven. Ja. Så må man jo i gang med sine tester pots igen. Ja. Natalie, eller hvad hedder hun? Laura smider den i. Får den ikke helt igennem, nej. Nej. Det er ikke en god tredje runde i hvert fald for hende. Desværre. Nej, det er det ikke. Nej. Og Natalie har fået den lagt meget fint ind. Ja, hun giver ikke op. Hun fortsætter bare, men de vil ikke lige som i første halvdel der. Godt forsøg der. Okay, så slemt bare det vist heller ikke. Der står ja, danskerne og vinker derovre og klapper. Ja. Så man, der er sådan lidt pressure på, ikke? Når man, ja. Ja. Der kom nogle pars og lidt bogis der. Ja. Det er meget godt. Hul 16, 78 meter par 3, det er jo en af de huller, jeg godt selv personligt kunne tænke mig at prøve at kaste på. Jeg synes, det er så mega spændende ud. Så den der lave ceiling i venstre side, og der var den der hejserute i højre side, som jeg faktisk ikke så mange gå efter, men den var der. Nej, ja. Ja, det ser faktisk næsten ud, som om man ikke rigtig kan komme igennem her, og den skal godt nok heller ikke ret højt op for ikke at komme derned. Der er mange grene, der lige kan hapse. Den kommer lige lidt for højt. Hun får lige et kig derude til højre. Jeg tror, jeg tager igen min origin, der bare har lidt svæv, men den, ja, den får jeg for ikke givet den nok, jo. Og Laura, hun er også lidt højt på der. Kommer lidt igennem. Det var ikke sådan prangende. Nej. Nej. Men altså, igen, så hvis man kan komme hen til kurven nu og tage sit par, så... Altså, det var jo ikke ligesom i mændenes... Master... De var jo simpelthen nødt til at lave en masse
birdies for overhovedet at være med i toppen, ikke? Der, vi andre kunne godt nøjes med par og ligesom at, ja, godt run for Laura her. Ja. Ja, der er noget, altså der er det er sjovt at se den store forskel er på den måde banen bliver spillet på af de to divisioner. Ja. Ja, de får lige sat den alle sammen. Om han er, bliver sgu altid lidt nervøs, når den står op. Altså, det gør jeg altså. Og ja. Et turbopot, den er så lige her. Ja, sådan der. Bum. Et mini-turbopot. Ja. Ja, det var så godt. Hul nummer 17 har 99 meter. Par 3 hul. Og den her bane, den er jo, det er jo en bane, der er lavet til det her event. Det vil sige, at der er blevet klippet noget underskov herinde og sådan ting. Så jeg kan personligt huske i hvert fald, at jeg gik og skvattede over mange af de der små stubbe, der stak op. Ja. Det var personligt stor lykke, når man... Jeg havde et rigtig stort problem med min ene fod på det tidspunkt. Og var rimelig meget pump på diverse smertestillende. så det er et meget fint hul, men... Ja. Det er også lidt svært hul, ikke? Fordi du skal både have længde, og du skal have... altså, det er jo maks længde for sådan en som mig, og også flere af pigerne der, hvor vi skal samtidig ramme altså det der smalle gap, ikke? Ja. Så man skal... jeg får den lige tønde lidt mere. Jeg mener, den kommer faktisk lidt tilbage, og ligger faktisk ikke helt tos dernede, selvom det ser lidt... Det er, det er heldigvis sådan, og det er, I snakker også om det der med hvordan det ser ud dernede. Det er jo heldigvis faktisk åbent i højre side, når man kommer et stykke frem, jo. Ja, det er det. Det var ikke meningen. Ja. Nej. Men, ja. Det håber jeg ikke, hun ser. Nej. Men hun er nede her. Hun er ikke... Hun har det ikke godt. Altså, hun er ikke kommet videre. Det er så synd for hende, altså. Det er helt tydeligt mentalt, det der sker for hende. Og så er det jo slet ikke sjovt at ligge her heller. Altså, når man i forvejen er lidt nede netop, som du siger, efter... Overhovedet ikke. Nej. Efter det lige var lidt tidligere på runden, og så har hun jo haft nogle uheldige huller. Så er det altså ikke lykken at smadre den ind i en af de første træer, og så ligge med sådan noget der lige foran sig. Nej. Nej, hun bruger også egentlig meget tid på lige at finde ud af, hvordan hun skal håndtere det. Tager det lille gap under der. Sejler ind i skoven. Ja. Ja. Så kommer hun jo faktisk meget fint tilbage her. Ja. Taget betragtning af, hvor hun lå dernede, og så hun var langt. Ja, det var hun. Ude. Og det går lidt ned ad bakke der, det kan man måske ikke se, det derfor lidt til det, hun egentlig var lige sådan lige forsigtigt giver den lidt spind, så den bare ryger derned. Ja, jeg tror bare, jeg har et eller andet, der står i vejen, så smækker den også bare ind under kurven. Ja, det er så hårdt at se på. Der var hun faktisk heldig, fordi der blev hun lige grebet ind i de der små, du snakkede om. Ja. Nice birdie! Wow. Og Kat kan tage bare lige, bum, sin birdie der. Og viser lige, hvad hun kan. Ja. Og Laura, jeg tror bare, hun gerne vil være færdig, altså. Ja. Are you running? Hold on for. Vi står lige og diskuterer med os, der skal skrive først. det er sjovt. Ja. Ja, vi hyggede os helt vildt, altså. Vi havde, det gjorde vi virkelig, ja. Nå, hul nummer 18, 124 meter, par 4. Og ja. Som når man er, når man hedder Carl Johan eller Ville Pippo eller hvem, så er det jo bare en lille stille og rolig anhejser. For os andre rigtige mennesker, så er det last hole. Nej, jeg ved ikke, hvad står du snakker om. Jeg står og snakker om det der med, hvad man siger, når man siger klapper hænder for på sidste hul. hvor Natalie lige får sagt, at i Schweiz, så sidder det kurs sidste hul. Ja, okay. Ja. Ja, der er jo venstre hånd ned igen, ikke? De har muligheden for lige at smække den op, og så lade den fade, ikke? Hvor, ja, Natalie, hun prøver at lave en anden hej, så komme igennem. Jo, hun var ikke helt tilfreds, tror jeg. Nej. Og jeg kaster egentlig også bare deropad, og prøver bare lige at lade den sejle lidt, så jeg ligger åbent der, ja.
Jeg tror jo, at det, som Natalie lige får refereret til her med Tigerline, det er egentlig noget, der er, som blev sagt under et andet hul tidligere på runden, men som er klippet ud, hvor der er en, der går lidt for snævert på. Altså går lidt for lige på et hul, men rent faktisk kommer igennem, og så er der en på kortet, der siger Tigerline. Så det er det, hun refererer til her. Ja, okay. Men hun ender jo egentlig okay. Ja, det gør hun faktisk. Hun ligger til en lille anden rejse, der. Og det, man kunne høre i baggrunden, den der aha, aha, det var jo Richard, der stod i baggrunden og... Nå. Fedt. Ja, men altså, man kan sige, det var et fedt hul at slutte af på, fordi det var ikke urealistisk birdie overhovedet. Og det er jo fedt at spille på nogle huller, som ikke, hvor man har muligheden for birdie. Nå, der var Laura bare klar på at lave den der. Den skulle bare i, og den tager vi lige en gang til. Altså, yes, ja. Boom. Det er en god afslutning på en desværre lidt dårlig back nine for at få hende ellers. Den var hård. Og så den skide kurv, mand. Den, ja. Alle de andre virkede egentlig fint nok. Den ville jeg bare så gerne have haft, ikke? Den vil jeg... Ja. Ja, men skidt byt. Men Katka for par, og... Ja, det havde sgu en god bøde i det der ellers, men... Det havde været fedt, ikke? Man kan ikke få alt, desværre. Så det var simpelthen tredje runde fra EM. Eller anden runde, undskyld. Og skoren efter jeres anden runde. Og tak fordi du var med til det her, Lena. Jeg håber det ikke bliver sidste gang. Det var hyggeligt. Der kommer i hvert fald et EM mere. Det var så fedt at komme tilbage. Altså, det har nok været, jeg tror, det har været min bedste tur ever. Altså, virkelig. Ja. Altså, det hele var bare fedt. Det er så dejligt. Men i hvert fald, tak til alle Patreon-supporterne igen. Og hvis du har lyst til at støtte, så er der et link i beskrivelsen til Patreon. Del og subscribe, og det der er noget, der er skrevet en kommentar. De bedste øjeblik fra EM, fra dækningen dernede. Og så tak til Lena, for at vi har været med til at lave kommentarer på det her. Og vi ses, Lena. Det gør vi. Hej. Hej.